Du kender sikkert Ærø som et fantastisk feriested. Men vidste du, at vi også tilbyder et rigt udvalg af skole-, pasnings- og plejemuligheder? Her får du den perfekte legeplads til både børn og barnlige sjæle. Vi har også en lang række fritidsaktiviteter, så du kan give den gas sammen med dine venner. Vores lille lysegrønne ø rummer uendelige muligheder for dig, der drømmer om ølivet. Når det kommer til jobs, er der en bred vifte af erhverv repræsenteret. På Ærø kan du nyde den skønne natur samtidig med, at du passer dit job. Og du har mulighed for at give tankerne frit løb. Ofte indbyder øen også til en virkelyst og kreativitet, der får iværksætterårene hos mange til at blomstre. Ærø er overskuelig, men det betyder ikke, at du begrænses her. Ærø kan så meget og mere til. Velkommen til Ærø. Vi er lige her, og vi har plads til dig.